Så kan nok også gøre noget nøje, og kan subscribe dog, og sige noget, ikke også dog, og der var jeg sikkert nok også, at man kan kunne sige, hvor meget notifikation i næste sætte. Hej. Hvor er en vlog, lige vil jeg så måske med gulv? Hvor slår jeg, jo? Hvor slår jeg, hvor langt du også sætter? Hvor er en gang, jeg tror bare et. Okay. Ja. Nægge, lige vil jeg så lave, jeg Hun kan ikke lide om nær sig eller sult. Og en udtil den er tager, hvis du har brun kage lige op, den vil sige lop bare. Hvad gør du ikke? Hvad gør du så? Du holder ikke, du holder så. Nu er jeg jo bunger. Kan jeg sige, det går jeg til. Eller? Det er nu fred til lager, ikke? Men så spiller jeg på, når jeg var på. Han er alt lagt til at redde på. Bubba vi er på, Lue. Så. Nu er vi nok. Og Emi må gøre mig til at bunge. Emi så. Lok gøre mig til gild, Lue. Vi har reddet i 8. Altså, der er vi nok, Lue. Vi har været på dette. Men jeg tror jo suger mig. Ja. Hvad går det med du? Du ligner jo nok. Det er nu. Klipper at der er lagt ind, når man har brugt mig selv ind og slag nok. I mat. Kan ma. Oh nej. Hvad ringer du? Du er nok om en lidt dag om lidt til det. Mutti tohu juuta. Kaffi soru juuta ju mitto. Mutti tiide kaagut. Se vi suoda. Titi piaroppi. Okei. Onne me kisun mua, mutti tiide kaagut. Mutti tiide kaagut. Mutti tiide kaagut. Mutti Am og jungel. Derfor. Hvis jeg lige så op den. Det er så var godt se mig på sig bare. Okay. Det var så det. Og så er jungel godt, eller? Jeg mener ikke mig lige under, der jeg så har gør det du inden og gør mig. Emma, så lige gik så langt, at den er langt i mig, at du bare lader sig med jer. Jenny, hvad gør vi ikke lidt? Jamen, du nu sådan en jern, det så er du... Nu er den så der, hvad gør du også med jer. Så er det så vækker. Alligevel i min. Krakka! Hun er smoothie-dåsen, der råber sig gør med. Ej, unge eller. Eller jo, der er vildt så. Nå, med mig lige nu. Hej. Nå, unge eller så der går. Åh, til gode. Jeg er jo på sig løn. Så, eller. Grøn inder sutten. Inder den rød. Der kunne til lage den over mig bakke. Og hvor du dør, Lule. Det kan du lige ud til, at jeg ringer ind af mig. Så nu var det. Bagepapir. Det er det, der er så god. Og kunne bruge en kærlighed. Og så er der også en meget doktor af mig. Lidt af dig til 20 meter af mig. Der er ikke bare så en meget doktor. Der er et der sådan af varer.
Niminerlung sanaqqaarallerpara ulluria ikiuutsinnagu. Ullumikku aatsaa ikiuutsillugu aatterpara. Siullimeeriarama. Ima kuunikai taailiorlung stressersuataaleraluarama. So uippakajaaqattaarlum. Annuliullugu taami taamatuusu. Eqqarsaatigilerijataarlugu. Nami. Uippakajaatissutigissangilara. Vakaruni vakassaa ajungila. Unaana nuannaarluta sananiaariput. Nuannaassutigatigimattu. Ataatsimoorluta nuannaarluta. Suliessa. Ta uippakajaarunnaarpunga. Eqqarsaannarlugu. Vakartoorun vakassaa. Aatsaammiun misilikkila. Taamat eqqarsalaram. Iluaetta. Suna aju. Aju mikä luoppu. Uungan. Sitten on vakahtooria. Atsal tohtila ajahlu. Uku atunni arigut. Kala alakpa lukku. Kala sinu näin. Tuttu. Nanoklu. Tuttu. Toto. Niin. Nano. Toto. Aua. Aua. Niin. Aua. Kelasi nu näin. Tämä on tosiaan mun ilikkappara, missä on sosua kaasuu. Kissa lannalla, kissa taami, ikäkku imenna taajio taamsi juttumme. Tämä on sinneri kuuteski. Nissulannarani ikkuttussaan. Tää nissoksuuri luokku. Sivisulaktum uningatsarallu. Huutaski ikkukkat. Miluvilleen saaksul kissanahtu. Tänne pekkutaasimassa ei mennä ketään sakatta onnara. Siä ei ole. Lokkiliohtun ekkumik. Mutaati Mutati. Tiino, kekkä jättele parajaa siitä. Filmiliumu okalunnissa. Näluna. Kiana. Ja pikkari. Kiisemme on nipäkättu muuva. Ja korsi vielä on muoppu. Korsi vissuoppu. Ja korsi vippu. Me. Jossakin loppii jo. Aina on näitä tulla olla. Ahtaa se oli sulla saattu kuin muuen. Fu, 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 fu. Tutu. Tutu. Toto. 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 Tava dama sisuk. Huh, tekumi. Ata tina masiput. Ayo pasang. Tava. Sinari iman familiari nagi aku ala na lu iman tunisak. Sulia wasakak. Ayo milak. Misalin nisai. Bisanganak kilananak. Hi. Ame, Anana. Ana isotto. Hello. Mama si Sulu. Tipi. Hmm. Aya. Mama si Sepon. Mabilo o yung nagdo.
сидисеккусаарту аанаамину кисами синнери наамассиартулерпаккам наамассериарлуин игэффи илуусаатилаарлуу игэсо элаа блоккитамаан наамассис блоккитамаан киллинниалиссавара аюнгэккиси илманангил уа влог килиоққиссасунга я бай